Hvad med hus? Hvad han spil? Nej, jeg vil rejse kejler. Det var godt. Ja, fordi så kan vi slappe af. Sådan er vi. Det skal vi lige have fundet. Det ligger hen på hjørnet, det ligger der nu. Nå. Vil du have et par skud i bøsten? Nej, jeg har prøvet. Har du prøvet? Ja. Det bør heller ikke bedre for mig velkommen. Så det. Hvad for nu? Den kejl, der var her. Det er lige fjert. Det kan godt ligge nede. Eller skal vi vente til de er færdige med at lade udløbe? Ja, kuglen kom ud, men ikke kejlen. God kamp. Så er nok røget ned i andet hul. Vi starter. Nej, det er hul, det så jeg. Ja. Okay. Og fandt, så skal den også være. Det er ikke så, det er så åbent. Ja. Der er også kun kuglen. Rød bestemmer. Ja, så lægger du. Er du dommer her? Ja. Okay, så slår vi af. Ja, det var bare, så kan du slappe af og få en kop kaffe, eller ikke? Ja, jeg får det. Ja, så. Du må gerne dømme, ja, det plejer vi nogle gange. Du, ja, hvis du ser ned, så. Ser du ikke ned? Det kommer nok ud på et tidspunkt. Ja. Der blev to. Det er en god kamp. Ja. Den starter nok ikke endnu. Nej. Ja, det spiller vi jo fint. Ja. Nej. Vil du sige dig, Niels, der starter? Det ved jeg ikke, hvad han siger. Han skal rejse en kejl. Ja, det tror jeg. Du skal starte. Det var også det, han ville. Han ville jo rejse kejl op, så var der, og jeg kom i gang. Seks. Det er dejligt, det skal skyde. 8. Hvorfor kommer jeg ikke op?
Vi skal bytte os om. Ja, og så skal nogen. Jamen, vi skal bytte. Sømand skal først. Nej, der står først. Ja, der står F3. Jeg har prøvet. Jeg har prøvet F3 igen. Det går godt. Så lader han det her. Jeg skal her. Det var kejlen, der gjorde det. Og du har 6 til gode. Det blev slettet før åbenbart. 10. Jamen, vi skal ikke hjem endnu. Det er meget god tid. Fire tredive.
Frode. Ja, et stykke. Den 16. Det er hvad Heffens her, han laver meget. Nej. Der var 6 til 12, det er 18. Det spiller vi ikke med. Vi skal nok til at bytte, han kommer snart i land. Jeg tror, han skal have en lille dommer, men han er siddet.
samme måde. Ja, tak til dem. Det er jo det med jod. Nå, det er derfor. Aha. Vi siger, det er så ikke kirkebogen. Nå, nej. Det var godt spille. Men, for satan. Ja, det må vi sige. Jeg gør sådan her.